Det var... Vi ankommer der med toget, og banegården er tæske stor. Der duer inden for derovre. Men det vidste Per ikke. Jeg vidste godt, der duer derinde. Per han videre. Vi kommer udenfor ved kloakker der, der står damper og bag biler. De trækker sådan nogle røde spor fra der baglys, hvor det bare ligesom bliver i luft. Og der står nogle luder. Man kan se på afstand. De har sådan nogle røde kjoler på, og så står de og ryger smøg, og så ved du, det er luder. Han spørger så, fædre? Ja, hvad vi skal? Per, der er noget, du ikke har set, siger han. Er det? Er gaden lige ved siden af banegården? Ja, hvad fanden tror du, din forbandede og dumme idiot? Så siger jeg til ham, jeg har bestilt taxa. Det gør jeg bare lige med øjen. Og jeg sådan lige, du gør sådan. Og så kigger jeg sådan her ned. Vi ryger ind og stoffer derude. Det er lidt så specielt. Og man kan bare stadigvæk ikke rigtig mærke på os. Eller man kan måske godt lidt mærke lidt på Per, for han er oppe og slås med Gud og hver mand. Hvis han bliver sådan en rigtig skroller i kabøs, så nogle gange så prøver han at øve sig på cirkelspark på fremme mennesker. Det var sådan lige. Og vi sætter os bare i bar. Det er sådan rigtig fancy, men også lidt farligt. På samme tid, vi skal have drenge sig hen. Og de bliver bare skubbet ned af og sådan noget. Jeg griber dem begge to, og så giver jeg den ind til P7. Men det her, det var bare sådan lidt noget andet. Og vi sidder der i bar, og så på et tidspunkt, så P7, han kigger over på mig, og så siger han sådan, skal vi rykke en af dem med hjem, og sådan noget. Skal vi lige tage en par skænker med op på hotel? Fjeder for helvede, din gamle handtyv. Skal vi ikke lige se, hvad sådan en pest der koster os? Per, fanden her for noget? Men jeg synes lige, vi blev lige i bar, og får noget mere drik. Jeg ved ikke engang, om jeg tog afsted fra. Kom, vi blev her. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg fortæller den her. Jeg skal aldrig væk derfra. Klip til, at jeg står op foran en hotelværelse og fumler med kort til at komme ind der. Og så når jeg selvfølgelig slæbt noget med. Jeg har betalt for det, ikke? Jeg fik det helt gratis. Jeg har ikke betalt for det. Så det var gratis. Så kommer vi så ind på værelsen. Og brystfolk, de sad snor lige. Fuldstændig. Det var næsten for pænt. Jeg forstår ikke. Jeg ved ikke. Men jeg lærte så at forstå. Okay. Det kan jeg ikke. Nu ved vi ingenting. Altså, det var en nøgenhæs stemme. Hun havde sådan lidt en hæs. Hun sagde faktisk ingenting. Så hun kom med ind, og hun begyndte at suge pæk på mig. Og sådan, og hun var professionel. Hun var bare, altså, så jeg stod bare sådan midt i det. Og sådan noget. Hun var der hånd og mund imellem, man. Når jeg er bare med på. Hvor er sådan, at hun ikke har smittet trusser endnu. Og så også, det er ligesom om hun vidste lige præcis, hvordan en mand ville have. Lige præcis. Men så samtidig så virker hun også lidt ny i det. Det var ikke sådan helt prof. Og det her, det var hendes første gang, garanteret. Det var, jeg blev taget hen til seng. Det var sådan, hvor hun rigtig smiler til mig, og sådan her, stakkels dame. Og sådan, hun blev fandme rig i halv hjælpen her. Og hun bukker sådan af, sådan, og jeg er lige ved at kigge rundt efter mit bajer. Mit rings. Og gør sådan, stærk whisky. Jeg drikker whisky. Den bedste, dyre whisky. Jeg drikker nogle rigtig dyre whisky, som jeg har fundet på vej hjem. Og så tager hun så og trusser. Hun tror, hun trusser, og så kigger hun. Jeg kigger bare i øjnene af hende. Og hun står med ryg til. Altså når sådan, man bukker sådan af, tager sit trusser af. I kender. I har set det i pornofilm. Jeg ved ikke, hvor. Når jeg har set det i virkelighed. Det er ligesom virkelighed. Men hun bukker sig ned. Hun vender rundt. Nej, hun bukker sig ned. Kigger op. Vender rundt. Hun vender sig rundt igen. Kigger øjen. Og bukker sig ned igen. Nu skal I huske på, at nu har jeg drukket 200 bajer, nok en kasse sprut, og så er jeg på stoffer. Jeg ved ikke, hvem jeg selv er. Jeg ser P7. Jeg tror, jeg er P7. Nej, det er ikke. Hvad med jeg? Nej, det er der bare fjeder. Jeg sværger. Jeg har aldrig set. Hun vender sig rundt, og så er jeg kommet på hendes hofte. Hendes hofte er godt nok lidt. Altså, det går møg lige ned. Så tager hun min hånd. Husk, jeg er på stoffer. Drukken kan sprut. Jeg tror, jeg er P7. Og så får jeg bare fat. Der var altså en sæt boller på. Du er altså en dame. Med en stor tissemand. Jeg er på stoffer, huske. Jeg er helt rundt på en. Hun har en. Sæt boller. Tænker jeg over, og jeg har bare det hele i hånden. En stor tissemand. På en. Det var en hende, der var en ham. Altså, det var en ham. Altså, som stadigvæk var en ham. Som ville være en hende. Ham forneden. Der ville være en hende i hovedet. Og så har han bare ikke haft penge til at blive en hende forneden. Det er noget krølleværk. Også bare det P7, der fik mig tid. Jeg betalte ekstra for at få lov til at kysse. Også bare det, at du godt, man lige nåede, du bare lige at mærke de der på hage af mig. Altså, der var altså bare blommer for alle penge. Altså, kunne man forestille sig? Men også bare, du ved, man er livet. Men det var bare sådan rigtigt. Ja, vi var bare grinede. Hold kæft, mand, vi bare grinede tit derefter. Vi bare grinede helt vildt. Det og heldigvis skete det bare ikke. Den bitte kineser, det slap vi for. Tømte sig i hovedet af mig. Vi slap for den del af historien. Heldigvis skete det ikke, hvor jeg sådan, hun bare cremede mig hele skærmen med farklister. Og sådan noget. Og der sagde man alligevel noget, man tager med sig i sin grav.